De her grønne baljer, de står her i en årsag. Det er faktisk ikke bare skraldspanden. Det er sådan, at pigerne, de er oppe i dem her efter kampen. Så kører vi en protokol, hvor de kommer i isbad. Så ret hurtigt efter kampen, der er vi ude i omklædningsrummet, og så skal de ned i dem her. Og de står der i cirka 8 minutter. Vi bruger det som en metode til at få dem til at restituere en smule bedre, så de forhåbentlig er mere klar til kamp dagen efter. Så en anden vigtig ting, det er også, at vi som ledere også prøver at passe lidt på os selv. Og på grund af de her coronatider, ja, normalt så vil jeg være nede i et styrkerum og træne lidt, men det kan vi ikke. Så jeg har taget cyklen med ind på hotelværelset, og tak til Julie Lett og Lasse Normand for, at jeg må låne deres home trainer. Men det er jo en utrolig vigtig ting, at vi som ledere også passer på os selv. Vi har tit travlt med at fortælle udøverne, hvad de skal. Og det er vigtigt, at de skal passe på dem selv, men det er også vigtigt, at vi skal passe på os selv. Sådan at vi også kan præstere en hel slutrunde igen. Så en vigtig del af det er, at vi alle sammen herinde holder os i gang på forskellige tidspunkter. Jeg kan ikke træne sammen med de andre, fordi der er jeg typisk på, når der er de styrketrænere og laver et andet træning. Så jeg er her nu. En vigtig del af træningen her med landsholdet, det er, at de kører pregame på kampdag. Det vil sige, at de kører styrketræning på kampdag. Det er individuelle programmer. Nogle kører styrketræning, nogle har bare brug for at lave lidt yoga eller lave lidt bevægelighed. Som I også kan se i baggrunden, så er det også en vigtig del til at holde trænerne i gang, at de også får trænet samtidig. Det er jo også en vigtig ting, vi bruger i forhold til at holde pigerne i gang over hele turneringen, så de ikke går ned i forhold til deres styrke. Men allervigtigst også, at de er endnu mere klar til kamp i aften, for der kan være lidt lang tid til kampen, så bruger man det som en måde til at holde kroppen i gang og gøre kroppen endnu mere klar til at præstere i aften. Så det håber vi også, at se jer.